til den her video. I dag skal vi lave en unboxing. Men jeg kan også lige vise jer den her fidget spinner. Så lige tænder for farverne. Meget, meget smuk. Jeg skal nok lige sætte ned, så hun ikke ser mit ansigt. Og så har den også sådan en regnbue indstilling her. Så kan vi stoppe den igen. Så endelig har jeg fået en fidget spinner. Det ligner meget den fidget spinner Benjamin har. Bare ved I på at gå ind og tjekke hans knæ igen. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har sagt det. Men jeg har i hvert fald sagt det mange gange. Så jeg kan selv, jeg måske kan lave link nede i description om. Ja, så skal I bare klikke på det, og så kan I se hans video, så ja, se hans kanal. Men nu synes jeg, vi skal åbne den her. Her ser vi en oplader. Her ser vi mærkelige ting, jeg kunne være. Her har vi en pose. Her har vi en, jeg tror nok, det kan være det der. Har vi sådan en ting her? Har vi sådan en tingling her? Sådan en tingling her? Så har vi også sådan en her. Så har vi en manual. Pose, blå pose. Ting, jeg ikke ved hvad. En manual igen. Manual igen. Det er sådan en printer ting. Okay, nu skal det ikke det, jeg skal kigge på. Så har vi to installationsdiske. Den kunne sætte ind i computeren, så kommer den ud igen, og så giver det sådan en lækker vaffel. Den afgang. Det er sådan noget, du kan sætte ind, og så kan du installere manualen, og så ud i sin diske. Okay. Så hvis vi lægger den der. Nu synes jeg, vi skal komme til selveste kamera. Det her kamera. Det er 12 megapixel. Og nu, det andet, jeg optager med i juleaften 2016, var 16 megapixel. Så nu tænker I, hvorfor bruger du et dårligt kamera dårligere? Jeg føler, at grafikken er bedre. Plus, dens lyd er meget, meget bedre. Og den lyd i det andet kamera, jeg det er den raver bare. Rave, jeg søger sådan. Hvis jeg så bare går hen, hvis jeg skal rave, jeg søger, så tager jeg en kamera, optager en video, skriger ind i mikrofonen, så skal jeg nok blive overrated. Så tager jeg, køber jeg lige en højtaler for, ja, jeg ved, jeg kender ikke nogen mærkelige højtaler. Måske i Blue. Så kan jeg, ja, tage den højtaler, skruer den op på max, sætte den til computer, afspille den video, jeg lavede med rave-øring, og så sætter jeg altså ører helt hen til mikrofonen. Det vil føles dejligt. Nå, men nu synes jeg egentlig, vi skal komme til det. Lad os tænde den. Eller inden vi tænder den. Så er der sådan en klap her, du kan åbne. Så er der et SD-kort i det der, alle billederne og videoerne. Så lad mig sige det kort. Filerne kommer hen. Du laver det her kamera. Og det er et SD-kort med 2 GB. Det jeg har, det er et SD-kort med 32 GB. Det skal vi nok lige skifte ud. Undskyld, hvis du så lige sætter det igen. Lad os prøve at få batteriet ud. Det her, det ser ud som et gammelt batteri. Nej, eller det er gammelt, men det her, det er ikke et lille batteri, det er et rigtig godt batteri. Det her batteri har siddet nede i det her kamera og været dvale i 2 år. 2 hele år. Og da vi tændte det igen, den har stadig strøm. Ret vildt. Så er der sådan en mærkelig flap her. Du skal flappe tilbage. Åh, jeg skal nok lige gøre det den anden vej. I kan bare spole over, hvis det her er kedeligt at se på. Sådan der. Men nu synes jeg, vi skal prøve at tænde kameraet. Så når du klipper den her tænde knap, så kommer den her ud. Så har den nogle zoom funktioner. Zoom ind. Zoom ud. Hvis så sætter den på billedprogrammet,
så har den sådan en her. Jeg ved ikke helt, om det virker. Men det er den her, den bruger til at fokusere med. Jeg ved ikke, om I kan se det, men... lige zoome ud. Tag lidt pause. 12 megapixel. Jeg tager lidt bedre fjernsyn, så kan I få det at se bagefter. Kom nu, jeg skal den til at lave 3 kanaler. 4 kanaler. Det tog lidt tid for at få den til at fokusere. Men det her er nok det bedste billede, man kan tage med den. 12 megapixel. Jeg ved ikke, om man kan tage bedre, men det er det, jeg gjorde mit bedste for. Jeg skal lige gå ud på billedmode. Lad os prøve at optage en video, så kan I høre nu, at lyden er meget bedre. Hej og velkommen til den her video. Okay, jeg skal lige råbe tøj. I dag skal vi lige optage det her gulv. Lige op til TV'et. Meget, meget rustet. Meget rustet. Okay. Det der gjorde jeg med min vilje, for at ruste det hele vildt, og så se om den kan stabilisere det. Jeg tror nok ikke, den kan det, men vi kan jo prøve. Så hvis jeg lige kan afspille. Det her, det ser selvfølgelig mega dårligt ud. Det bruger... I kigger igennem et kamera her på jeres skærm. Gennem kameraet her på min iPad. Og det er dårligere end det her. Så hvis I kigger på det med rigtige øjne i virkeligheden. Eller på en skærm, hvor jeg har optaget det med det her. Det ser meget bedre ud. Det er også lyset. Det, der gør det dårligt, det er lyset værre. Det her er der mere farver på. Det er lidt mere glossy, ikke sådan noget mat med. Det er det, der gør det pænt. Det er bedre, end I tror. Så lad være med at gå og rape mig og sige, du laver døde, du kan lide ting. Det er godt, det her. Nå, men så fremover begynder jeg måske at lave videoer med den her. Så jeg vil sige, tak fordi I så med, og vi ses.